Hello. What's your name? Cindy. You like porn movies? Yeah. Do you like the ones with black Negroes getting fucked in the ass? What? Never mind. I'm in your house right now. Bye-bye. Bye-bye. Let's go. Oh my god! What the fuck are you guys doing, man? Oh my god! What the fuck? Oh shit! Oh my god! Come on, no, say it again! Get away, nigga! 3 dage efter kom Scream så igen for at få ramt på herr Emil. Hvad fanden laver du, mand? For helvede! Headshot! Ud af mit hus, fede svin! Fanden. Som I kan se, gik det ikke så godt for Scream igen. Så nu prøver han at få ramt på herr Emil igen. Sikkert skal have kamp fredags. Ja. Hvad var det? Det er lige meget. Ja, okay. Hej Cindy. Kan du huske mig? Jeg kan se, du har fået børn siden. Mit øje, mand. For satan. Baby. Nå, hvor du sød. Kom, så går vi to sammen. Lad os finde din mor. Min næse, det... Au. Baby, nej. Baby. Hvad synes du, baby? Ja, du er også rigtig sød. Ja, tak. Kan du ligge her lidt? Hold kæft, den nar, mand. Så ødelægger han kraftedeme min barnevogn. Hvorfor tror han, jeg har den, mand? Skulle da for babyens skyld. Riverside, motherfucker. Let's go! Kan du beskrive baby? Ja, altså, baby, nej, det er en pige. Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror, det er en han. Altså, baby, han er meget sød i det. Han elsker lyserød, tror jeg. Han går i hvert fald med lyserød. Og han siger meget. For det meste, så griner han og siger, mamma. Ja. Jeg savner baby.
baby så meget. Hjælp mig. Hjælp mig. Hjælp mig. Vent lidt. Okay, jeg skal prøve lige at træne, baby. Ja, det er sådan baby ser ud. Det er sådan, det er ham, ja. Sådan ser han ud. Er det baby? Ja, sådan ser baby ud. Det er baby. Så ser baby ud. Jeg elsker baby så meget. Må jeg ikke få tegningen? Nej, du må ikke få baby. Desværre, men vi skal... Du får mig aldrig! Vi finder nok aldrig baby.